Goddag, jeg har sgu ikke lige set jer. Nå, men altså den her video her, som I kan se i titlen, hedder den Hennedub Challenge, og den går ud på, at reglerne i Hennedub Challenge, som nogle af jer nok har set på Luxus P3, der har jeg så lige valgt at lige låne den challenge, eller lige prøve den challenge. Challengen går ud på, at du har 30 minutter til at lave et beat, og så får du nogle lyde, og de lyde har jeg selv valgt den her gang. Det er tre YouTubere. Vi har Stupid Ågaard. Nå ja. Så har vi Dice. Hvad så? Røvhuller. Og så har vi Robin. Hej folken! Og det er simpelthen nogle fede lyde, synes jeg. Nogle classic sounds. Og dem jeg så prøver at putte ind i det her beat her, og så få det til at lyde nogenlunde. Jeg har så puttet et lille twist på, hvor det er, at jeg også skriver en tekst til, og skriver den ind og indspiller den. Dog efter de 30 minutter. Men altså, lad os bare komme i gang. Det synes jeg, vi skulle. Og det bliver pisse fedt. Er I klar? Nu går vi i gang. Hvorfor vil jeg komme i gang? Hej folkens! Vi er 30 minutter, det er mit mål. Kæft, jeg er presset af svidt i et røvhul. For jeg går stupid ligesom Ågaard. Jeg regner med subs fra hans far. Har smagt flere sodavand end Robin. Nu er jeg afhængig af fucking insulin. Dice er det danske YT, så jeg hører. Jeg vil også være med, ved bare ikke om jeg tør. Så skud ud til de der luksusboys. Røvhuller. Hennedub challenge er rimelig nice. Røvhuller. For jeg ved godt, jeg er blandt. Røvhuller. Røvhuller. Ja! Nå ja.